Goddag og velkommen til mit fyrværkeri. Ja, det ser sgu lidt rødt ud. Det må jeg skulle lige tage af. Så der står sikkert nogle julebajser og lidt af hvert, ikke? Så det er super dejligt. Så lige noget julegave her, man. Syge regner over. Ja. Så. Nå, men vi skal kigge på noget krudt, mand. Det er mit krudt år 2023 til år 2024, mand. Kom nu, let's go. Det blev sgu ikke så meget i år. Desværre. Pengepunken, den sagde sgu ikke det hele store. Den sagde faktisk meget. Så ja. Men lad os komme i gang, ikke? Så lad os det, ikke? Så jeg har købt de her. Så ja, det er jo ikke noget nyt noget, jeg har købt. Så det har jeg lige prøvet før. Må jeg jo lige prøve så. Jeg skal ikke have mere end det her. Så det er fint nok til mig. Så har jeg lidt at skyde af det. Sygt regnrøv. Vi har her. Så har vi. Der er. Hvad er der i? Der er 152,85 gram nænvægt i. Lille basemand. Ja. Altså jeg fik også med gratis, fordi jeg købte for over 700 kroner, mand. Og jeg fik også en lighter med. Ja. Også gratis. Rigtig god pris. Rigtig god pris. Jeg elsker gratis ting. Gør vi sgu. Og så har jeg købt 2 af dem her. Jeg købte 2 af dem der, og så fordi jeg købte for over 700 kroner, så fik jeg med det der. Så det var bare dejligt. Ja. Og så har jeg også købt det her. Så har jeg købt 2 af. En lille sag sådan her. De skulle sgu da meget så ud. Så skulle jeg have så lige her 2 af. Og der er 115,05 gram nænvægt i. Står der. Drenge. Og så har vi det store batteri. Der er kun 20 skud i. Men der er. Ja, hvad kan vi se her? Der er 276 gram nænvægt i. En basse, mand. Og så er det 30 mm rør, mand. Kæft en mobbedreng. Hold op, mand. Så det er mit krudt. Fra 2023 til 2024. Jeg er forpustet. Så ja. Og lige se min anden julegave her. Den er sgu fandme fræk. Det er skærmen. Det er ikke computeren. Det er skærmen, der er min anden gave. Så installere FIFA. Fordi det kan jeg godt lide at spille. Så ja. Har til så holder det. Så jeg skal give jer, mand. Så ja. Jeg er mest pusten jo. Så ja. Men ja. Og så har jeg fået 1000 kroner til gavekort. Så det er også meget dejligt. Hvad ellers få? Så fik jeg. Hvad fik jeg ellers? Skærm. Gavekort. Parfumer. Nå ja. Jeg fik den her. Jeg fik sådan en gammel. Ikke gammel, den er jo ny, men. Sådan en til komfuret, så man kan lave varmt vand af det. Og så hylder den, mand. Det er sygt regnrøv. Det vil jeg sige. Der står lidt rester der og det. Ja. Så ja. Men det er det for mig. Håber I har haft en god nytårsuge indtil videre. Så ja. Håber I vil stadig følge med mig. Selvom jeg ikke laver så meget content mere. Det er jeg også ked af. Men psyken, den er sgu ikke, hvad den har været. Så ja. Men ja. Så hold jer da munter derude, ikke? Så skal I lige. Kæft, hvor er lækker, mand. Nå, men hold jer da munter derude. Snakker helt. Ja. Farvel. Kom gulerødssyre også, vel? Den ligger derovre og daser den.